Jesus er stadigvæk i gang med at tale om Guds lov, og han er ved at udvide dens principper, eller i hvert fald gå i dybden, hvad der ligger bag ved Guds lov. Og i går så talte Jesus om at nære had og vrede til sin broder. Og han fortsætter lidt i dag med det samme tema. Og i kapitel 5 og vers 23 Matthæus, så står der: Når du derfor bringer din gave til alteret, og der kommer i tanke om, at din broder har noget imod dig, så lad din gave blive ved alteret. Gå først hen og forlig dig med din broder, så kan du komme og bringe din gave. Skynd dig at blive enig med din modpart, mens du er på vej sammen med ham, så din modpart ikke overgiver dig til dommeren og dommeren igen til fangevogteren, når du skal kastes i fængsel. Sandelig siger dig, du slipper ikke ud derfra, før du har betalt den sidste øre. Det her, det handler også om i principperne i Guds lov. Fordi det at bringe sin gave til alteret, det var jo egentlig, at man udtrykte sin forståelse for, at Jesus, han kan gå ind og tage imod den synd, du har begået. At han er villig til at tilgive dig, hvis du kommer med offer. Det vil sige, at du beder Gud om tilgivelse. Og det her lam, der skulle offres som symbol på at Jesus han døde for dine og mine synder. Men hvis man kommer så til alteret her, og har ligesom fået den forståelse, at Gud han er tilgivende og en kærlig Gud, og man så samtidig havde en had eller vrede imod en af sine medmennesker, så var det totalt modsætning, og det kunne ikke lade sig gøre. Så derfor siger Gud det her. Jesus han siger det, at så skal du først, inden du gør noget med det, så skal du forlade det og gå hen til din broder og tale med ham om det her. Fordi at hvis du som er kristen, hvis du nærer had og vrede imod en af dine medmennesker, så stiller du faktisk Guds karakter et falsk lys. Og derfor er det vigtigt, at du kommer hen og fortæller og siger, jamen, det her er ked af, at det gjorde det her imod dig, fordi at så får du faktisk et forkert billede af, hvem Gud er. Hvis jeg giver mig ud for at være en kristen og en Jesu efterfølger, og jeg behandler dig på den her måde, jamen så har du fået et forkert indtryk af, hvem Gud er. Og det beklager jeg. Og faktisk ærligt fortæller, at det her, det er du oprigtig ked af. Og tænk, hvor meget vi kunne undgå, at vi i stedet for, hvis vi har problemer med vores medmennesker, med vores dem, vi omgås med, at vi i stedet for taler om de her mennesker, hvor dumme de er, eller hvor dumt de er, behandler dem, at vi går hen til dem og taler med dem ansigt til ansigt, så tror jeg, det ville være rigtig meget, der ville være undgået. Og det er det princip, som Gud han faktisk prøver at fortælle os her, at gå hen først og forlige dig med din broder, og så gå hen bagefter og bede om tilgivelse til Gud.